Intro til projekt Destiny. Velkommen til præsentation af ny ungdomsserie og konkurrence til alle landets skoler. Det gælder folke-, privat-, efter- og ungdomsskolerne. Det er sådan, at alle skoler i landet tilbydes at kan deltage i en konkurrence fra 7. til 10. klasse. Konkurrencen lanceres i november 2013 til februar 2014. Derfor kan skoler fra nu af tilmelde sig og bestille bøger fra modtagelsen af dette materiale. Konkurrencens forløb vedhæftes som fil ved denne mail. Det er Skjoldholm Forlag, der udgiver bogserien Destiny, og det er Skjoldholm Forlag, der udbyder konkurrencen. Velkommen til den her bogpræsentation. Mit navn er Lone Skjoldholm. Jeg vil gerne introducere den her bog til jer, fordi vi er ved at køre en kampagne i gang ude på landets skoler. Og det er jo så både folkeskole og privatskole og efterskole. Og hvor det blandt andet er en kampagne, der indeholder noget konkurrence, og hvor det handler om, at vi udgiver den her første bog. Men jeg vil gerne tage med igennem et diashow, hvor jeg præsenterer det for jer. Som sagt tidligere, så er det en præsentation af bog 1 fra serien Destiny, der har titlen Restaurant Mariposas Tragedie. Men først vil jeg sige lidt om forlaget, der udgiver bogen, og som udbyder konkurrencen. Skjoldholm Forlag, det er et nystartet forlag, som er netbaseret, og her der udgives der bøger inden for forskellige kategorier, projekter, undervisningsmaterialer og meget andet. Derudover så vil der senere hen blive solgt produkter som musik, film og andre kreative produkter. Noget af det, som vi lægger meget vægt på, er kvalitet, høj standard, kreativ og pædagogisk integritet og nytænkning. Det er noget af det, som vil være kendetegnende ved Skjoldholms udgivelser. Det næste, jeg vil sige lidt om, det er forfatteren. Hendes navn er Angelina Skjoldholm, og hun har skrevet bøger siden år 2002, og her begyndte hun som teenager at mærke ilden brænde i sit indre, med en dyb passion for at nå teenager og unge gennem sine bøger. Denne her bog har hun skrevet ud fra grundig research og personlige erfaringer. Bogen den handler om, at du følger den unge tvillingepige Destiny. Hun bliver også kaldet Des af hendes venner, og du følger hende gennem hendes liv med familie, skole, kærlighed og venner. Og du kommer tæt på familien Mariposas, hvilket betyder sommerfugl. Og det gør du, når de er i Danmark og i Spanien, som er derfra familierestauranten har sine rødder. Hun er en pige med gang i, er temmelig klodset på en vild sjov måde, og hun keder sig aldrig. Det er en bog, som er intens og meget fantastisk, fordi den kan være sjov, og så kan den være komisk. Den kan også være sørgelig og tragisk. Og den er fyldt med overraskelser. Den handler om drømme og håb. Den er meget positiv og varm, og sådan fyldt med oplevelser. Den er meget moderne på den måde, det sprog, som de unge mennesker taler meget med hinanden i dag, som er med sms og messenger og mange andre ting, hvor teknologien bliver brugt meget, er også det sprog, der tales i bogen. Og den måde, som unge mennesker kommunikerer med hinanden. Det er muligt for jer at få tilsendt filer, hvor der er løbeseddel på i A4 størrelse, og hvor det også er et A4-ark, hvor der er intro på forsiden og konkurrencen på bagsiden. Derudover er det også muligt at kan få tilsendt på mail plakaterne. Og I kan se mere om bogen end det her ude på forlagets hjemmeside, som er www.skjoldholmforlag.dk. Men for at vi kan udbyde denne her konkurrence ude på landets skoler, er der naturligvis en masse ting, som vi har forholdt os til inden. Og det er sådan noget som rammerne, og i forhold til deltagerne, hvad er det for nogle regler, det vil være under, og hvad er det for nogle opgaver, og hvad er det for en målgruppe. Det er også sådan, at naturligvis, at vi har tænkt meget over, hvilken form for gevinster det skal være, så det er noget, der relaterer til skoleklasser. Men det vil jeg lige uddybe lidt mere for jer.
Det første, som jeg vil sige lidt om, det er jo den målgruppe, som er seriens og bogens målgruppe. Og det er teenager og unge, og særligt fra 7. til 10. klasse. Det er sådan, at bogen først bliver udgivet her i Danmark, senere hen vil det blive i Sverige og Norge, og til sidst internationalt. Og det er sådan, forlaget allerede har kontakt og oversætter til disse lande og sprog. Videre så er der jo nogle helt fastlagte rammer, som jo vil være betingelsen for, at klassen jo kan deltage. Og det er sådan, at forældrene, de er nødt til at give deres samtykke. Skole og lærer giver deres samtykke. Det er også sådan, at klassen, som tilmelder sig, køber en bog til hver eneste elev i klassen. Det kan de enten gøre individuelt, eller som klassesæt. Eleverne kan købe bogen i en boghandler, eller købe den billigere igennem skolen. Og det er også noget, som der ligger vedhæftet med mailen. Og endelig så er der de rammer, at klassen følger den gratis guide i forhold til tidsfrister, aftaler med skole, lærer, forældre osv. i forhold til lov og fælles mål. Men lad os se lidt mere på konkurrencens deltagere. Det vil være elever, der får grundskolen i folkeskolerne, privatskoler, efterskoler og ungdomsskoler. Det er sådan, at der vil være gevinster til grundskoler, men også til efterskolerne. Og derfor kan enkelte personer ikke deltage, og det er ikke for at brande forlaget, men målet med det her er at introducere deltagerne, altså eleverne, til nutidig, relevant og anderledes ungdomsbog. Det er for at introducere deltagerne til bogserien Destiny, i en alder, hvor netop venner betyder rigtig meget, og hvor de udvikles hurtigt. Og det er jo også sådan, at rigtig mange unge mennesker, de vil ofte læse bogserier, hvor det handler om deres eget liv, så de kan identificere sig med det i forhold til familie og venner, men også de her faser, de gennemlever. Og det kan være sådan konflikter eller valg af venner, tøjstil og mange, mange andre ting. Altså alt sammen noget, bogen den går ind på. Det er også sådan, at skolelivet jo er en rigtig stor del af deres liv, og det er jo både socialt, fagligt og udviklingsmæssigt. Og det er jo derfor, det er rigtig godt for klassen at arbejde med bogen, i hvert fald efter forlagets mening. Det næste, jeg går ind på, det er naturligvis, hvilke regler det er, at det her projekt det, også er omsluttet af. Og det er jo sådan noget som markedsføringsloven, handelsloven, skoleloven, fælles mål. Det skal også lige siges, at forlaget, udover at lave den her pædagogiske guide til konkurrencernes forskellige faser, som klasserne, der vil være interesseret i at deltage, modtager gratis ved tilmelding, så vil der også blive lavet en guide til lærerne, som de kan lade sig inspirere af, helt som de synes. Men lad os se lidt på, hvad er det så for nogle opgaver, eleverne de skal varetage. Jo, det første det er, at klassen skal lave en bograpport på skrift over bogen. Dernæst skal klassen lave en bograpport præsentation, og det kan være for eksempel på PowerPoint, video eller på anden måde, som ved en fremlæggelse. Og det skal naturligvis være tilpasset niveau og klassetrin i forhold til fællesmål. Det næste, jeg vil sige lidt om, det er gevinsterne. Der vil være en hovedgevinst, og det vil sige, det vil være, at der er 10.000 kroner til klassen, en dag i Tivoli i København, og hvor vinderne kommer i bladet Vi Unge, og i Frikvarter, og i Lokalavisen, og det vil alle steder være med billede og en artikel om klassen foran deres skole, hvor de vil stå med en stor check og et stort turpas til Tivoli. Og det vil blive optaget og vist på sådan noget som YouTube, forlagets hjemmeside, og det vil naturligvis også være efter aftale med forældre og skole. Gevinst nummer 2, det vil være 5.000 kroner til klassen, en dag i Tivoli i København, og vil blive vist på YouTube, forlagets hjemmeside, og det er jo også sådan, at det kommer på en liste over vinderne. Og det samme vil det også være med gevinst nummer 3, der vil det være 2.500 kroner til klassen,
og også at klassen bliver vist på YouTube og forlagets hjemmeside med mere, og også bliver offentliggjort på en liste og i Vi Unge, frikvarterer osv. Derudover så vil der også blive fundet 5 klasser, der hver modtager 1.500 kroner til klassen, og vil også blive offentliggjort på liste i Vi Unge og frikvarterer og på forlagets hjemmeside. Derudover vil der være 20 klasser, som kan vinde 1.000 kroner, og også ligeledes blive offentliggjort i Vi Unge og frikvarterer og på forlagets hjemmeside. I den gratis guide, der følger med, der vil der også stå en beskrivelse af, hvordan at bograpporterne bliver vurderet, både den skriftlige og også bograpporten som en præsentation. Derudover vil det være sådan, at alle klasser, der deltager, de vil modtage en særlig tak på den måde, at hver klasse modtager et diplom, der vil blive som en kæmpe plakat, som de kan hænge op i deres klasseværelse, og der vil stå en tak for, at de har deltaget i konkurrencen, og forskellige ting på den. Derudover vil de også hver elev modtage et særligt designet bogmærke, hvor klassen, skolen og året og deres navn vil være på. Og derudover vil det være sådan, at alle skoler, der deltager, så vil det efter aftale med skolen komme på en liste over skoler, der deltager på forlagets hjemmeside. Der kan deltage så mange klasser fra samme skole, som skolen og eleverne og lærerne bliver enige om. Og det skal bare være fra 7. til 10. klasse. Men lige nu vil jeg sige lidt om, hvorfor at projektet er relevant på skolerne. Det er sådan, at de overvejelser, der ligger bag projektet fra forlagets side af, det er flere ting. Og jeg vil lige gå ind og fortælle lidt om det. Allerførst er der tænkt i det sociale, hvor mange af klassens kompetencer kommer i spil. Det er både i forhold til fællesskabet og sammenhold, men også det samarbejde, det er inden for kommunikation og de her fælles oplevelser. Noget, som alt sammen kan styrke klassen socialt. Det næste, det er inden for læring, som jo er inden for læsning, og det her kan være med til at motivere og træne læsningen. Også det sproglige er der tænkt på i forhold til udtryk og virkemidler, og igen, som jo er anderledes, fordi at det er en nutidig bog, som er bygget op på en måde, som unge mennesker taler sammen i dag. Litterært er der også tænkt i det i forhold til teknologien, som jo er vores tids meget generelle måde at kommunikere på, og det er jo alle, der gør det i alle aldre. Men særligt unge mennesker har det som en integreret del af deres kultur som unge. Og det er også noget af det, der ses tydeligt i bogen. Og udover det, så er der i det hele taget mange af de ting, som er i samtiden, som man lægger vægt på. Og det er jo både blandt andet også det her globale i forhold til, det foregår både i Danmark og i Spanien. Og hvad gør det i forhold til det sproglige, i forhold til kommunikation og relationer og mange andre ting. Og endelig er der også det psykologiske i det, da bogen også går meget ind på forholdet med forældre, med søskende og med venner. Endelig er der tænkt på det fagligt i forhold til det jo en bograpport, der skal laves, og det er jo det skriftlige, det er kommunikation, det er sprogligt. Og så er der også tænkt i det fagligt i forhold til det en præsentation, hvor eleven jo skal ind og bruge deres kompetencer i forhold til at lave det som en PowerPoint-præsentation eller video, eller hvad man nu bliver enige om i klassen at gøre. Eller kombinere begge dele, eller hvad man nu bliver enige om. Og endelig så er det jo relevant i forhold til fælles mål, da et bograpport af fælles mål klar ligger op til både nogle mål og formål med at lave bograpport, alt efter niveau og klassetrin. Og det er alt sammen noget, som der også vil være lidt om i de her guides, som der var gratis til rådighed, når man tilmelder sig. Jeg vil gerne, at I også får et indtryk af bogen selv, og derfor så vil jeg inden præsentationen afsluttes læse kapitel 8 i bog 1, Restaurant Mariposas, Tragedien. Kapitlet hedder Strandturen og står på side 54-66.
så I ligesom kan få danne jer selv et indtryk af bogen. Jeg vil læse fra kapitel 8, og det kapitel hedder Strandturen. Sover du stadig? Lyder Catalinas stemme fjernt. Jeg vender mig om på siden som tegn på, jeg vil ikke op. Det giver et sæt i mig, i det jeg mærker min dyne blive hævet af mig. Utilfreds vender jeg mig på maven i et forsøg på at sove videre. Des, vi har en hel dag foran os. Catalinas stemme bliver tydeligere. Præcis, det betyder, at jeg kan sove så længe jeg vil, tænker jeg hen i drømmeland. Jeg hælder vand ned over dig, advarer hun drillende. Modvilligt tumler jeg ud af sengen. Mit lyse hår stritter til alle sider, og den lyseblå satinnatkjole sidder klistret ind til min krop. Vi skal på stranden. Catalina kaster en sort bikini hen mod mig. Den rammer mig i ansigtet og lander derefter i mit skød. Det blev uden mig, for jeg har stuerrest, fortæller jeg hende. Den har jeg klaret. Vi tager alle til stranden, også Mel. Hun sender mig et snedigt smil. Det kommer ikke bag på mig, at det lykkes hende at ordne tråden ud. Lige siden vi var små, har hun hjulpet mig ud af ballade. Jeg sender hende et taknemmeligt smil, hvorefter jeg skynder mig ud på badeværelset. Det tager mig kun få minutter og gør mig klar til strandturen. Resten af min familie sidder allerede i badetøj ude i haven. Godmorgen, Des, hilser Melika i sin lyseblå bikini. Hendes lyse hår hænger let ned over skuldrene. Melika har altid haft glat hår efter vores far, mens jeg har arvet vores mors slangekrøller. Er I alle stået tidligt op, spørger jeg, mens jeg ser rundt på dem. David, min far, Charlie, Miklas og Pablo spiller basket med basketballnettet, som hænger på muren. Min mor, Marilena og Elisabeth sidder i havestolene med en bog hver, imens Melika sidder og soler sig på et tæppe på græsset sammen med Sabrina og Louis. Ikke alle spiller deres ferie på søvn, griner Miklas og kaster bolden i nettet. Jeg himler med øjnene. Det siger du nu, der hjemmesov til middag, hvis du får lov, tænker jeg. Lad os komme afsted, siger Charlie muntert. Jeg nyder den smukke tur hen til stranden. Solen skinner på en skyfri himmel. Der er ikke en vind i sigte. Vejen er ikke fremmed for mig. Siden jeg var helt lille, har jeg badet på denne strand. Vi kan ligge her, foreslår Melika og stopper op i sanden. Vandet er 4 meter fremme, og lige bag ved os er der en masse sild. Elisabeth slår et stort tæppe ud til os unge, mens Charlie breder det lyse tæppe ud til de voksne. Stranden er fyldt med folk i alle aldre. Ude i vandet leger børnene med deres fædre, mens mødrene ligger på sanden og slikker sol. Det er alligevel en god ferie, på trods af, at vi er stuerrest, smiler Melika, der tager imod colaen, som jeg rækker hende. Jeg tager en mere op for køletasken og sætter mig mellem hende og Catalina. Jeg er helt enig, siger jeg, og ser på fyrene, som spiller beach volley. Deres kroppe er veltrænet og solbrune. Det gode ved denne strand er, at der næsten aldrig er nogen turister. Hov, fra hvornår er du begyndt at kigge efter fyre, driller Catalina mig, mens hun puffer til mig. Jeg kigger ikke efter, drengen. Det lader jeg jer om, forsvarer jeg mig med et skævt smil. Snakken ryger frem og tilbage. Der går ikke et kvarter, før Miklas forlader vores selskab for en pige. Jeg husker hende fra sidste sommer, hvor hun var hans sommerflørt. Tjek ham fyren med de blå badeshorts, siger Melika og peger på en sorthåret fyr. Catalina griner og tager en tår af sin sodavand. Jeg giver ham 8, vurderer Melika og ser på mig. Jeg ved, at hun forventer, at jeg også giver ham en karakter. Det er hendes yndlingsleg. Det har det altid været. 5, men kun på grund af hans pæne shorts, vurderer jeg så. Du er kedelig, søs. Melika ryster på hovedet og fortsætter sin jagt på lækre fyre. Jeg er ved at vælte tilbage i sandet, da en bold rammer tæppet, som vi sidder på. Melika skriger og rejser sig op. Jeg griber bolden og ser hen på fyrene, der har blikket rettet mod mig. En af dem er endda på vej. Før han når hele vejen, kaster jeg bolden hen til ham. Han griber den uden problemer. Hans blik fortæller mig, at han er overrasket over min hurtige respons. Med dit talent burde du spille med dem, foreslår Catalina, der forholdt sig roligt under episoden.
Jeg ser hende på vores forældre, som er optaget af voksensnøre. Katalinas 2 store søskende nyder solen, mens de mindre leger i sandet. Ja, de vil tage spillet, svarer jeg og griner. Måske burde jeg tage imod min kusines forslag, men lige nu vil jeg hellere slappe af med fødderne i det varme sand. Skal I med? Spørger Miklas, der har stillet sig foran os. Han ser ned på os med et strålende smil. Jeg kigger op på ham, og opdager, han har armen rundt om sin sidste års sommerflørt. Hun er solbrun, brune øjne, slanke ben og sort glat hår, der går langt ned ad ryggen. Hendes pink bikini skriger nærmest en op i hovedet. Hvorhen, spørger jeg, og retter opmærksomheden mod min bror. De voksne har rejst sig op. De er alle i færd med at tage deres punge og mobiltelefoner op for en stor fællestaske. Vi skal hen og have en is, fortæller han. Jeg ser på Melika og Katalina for at se, hvad de vil. Jeg springer over, for jeg vil hoppe i bølger, siger Melika, og springer op for sin solplads, som en illustration på, at hun hopper over en bølge. Jeg vil gerne købe is, bestemmer Katalina sig for, mens hun finder sin punkt frem. Jeg sidder som den eneste, der ikke har svaret. Tager jeg med, er der ingen til at passe på vores ting. På den anden side går jeg glip af en god is, men Likas forslag er det mest fristende. Jeg elsker at svømme, og har gået til svømning, siden jeg begyndte i skole. Gå I bare. Jeg bliver at holde øje med vores sager, fortæller jeg, og smiler halvt. Miklas trækker på skuldrene, hvorefter han begynder at gå. De voksne følger med, uden at bemærke mit afbud. De snakker løs om emner, som jeg ikke har tænkt mig at lytte til. Katalina er den eneste, som kigger undrende på mig. Skynd dig med dem. Jeg klarer mig, forsikrer jeg hende. Hun sender mig et mistroisk blik. Jeg hiver en bog op af tasken som bevis på, at jeg har masser af underholdning. Kom hen til os, hvis du fortryder, smiler hun, inden hun skynder sig efter vores familie. Melika er allerede løbet ud i vandet. En af hun har aldrig været god til at gå på egen hånd. Siden vi var små, har hun altid skulle have mig med. I mange år har hun også været afhængig af Miklas beskyttelse, hvorimod at jeg har været stik modsat. Jeg har altid hadet hans beskyttelse over for os, og jeg har altid haft det bedst, hvis jeg klarede tingene selv. Men her på det sidste har det været, som om Melika og jeg har byttet roller. Hun er ofte og ofte sammen med veninderne uden mig. Hun har nærmest undgået Miklas, hvorimod jeg har haft behov for hans hjælp og gode råd lidt for mange gange. Jeg har på fornemmelsen af, at hun er ved at forberede sig til at skulle på efterskole, hvor ingen kære familie er. Tanken om ikke at have hende i min hverdag skræmmer mig fra vid og sans. Jeg sætter mig til at læse romanen, som min søster har taget med. Solen varmer min hud. Jeg mærker sveden ned ad nakken. Det er varmt i dag. Varmere, end jeg er vant til. Jeg lægger ikke rigtig mærke til omgivelserne omkring mig. Pludselig mærker jeg en uro i maven. Den er ikke slem, men det er en følelse, der ikke plejer at være der. Jeg lægger bogen fra mig og rejser mig op. Melika er ikke til at se. Jeg spejder efter hende. Men mine billige solbriller gør det svært at se for solen. En smule roligt bevæger jeg mig hen mod strandkanten. Fyrene på højre side spiller stadig beachvolley. Jeg stopper op og fokuserer på vandet. En del surfer på de høje bølger. Det er først nu, at det går op for mig, der er kommet skyer på himlen. Okay, hvor er du, tvilling? Spørger jeg mig selv. Noget ude i vandet fanger mit blik. Det er 2 lyse stænger, der livligt bevæger sig. Nej, vent, det er arme. Jeg taber vejret og træder ud i vandet. Livvagterne, de sidder med deres kikkerter, men har intet bemærket. Sig ikke, det er Mel, beder jeg og sætter tempoet op. Armene ude i vandet spræller på en helt forkert måde, som om noget er galt. For pokker, Melika, skriger jeg, i det jeg ser, det er min tvillingesøster. Uden at tænke over min handling, løber jeg ud til hende. Jeg har kun én ting i hovedet. Red Melika. Jeg skynder mig, råber jeg og løber så hurtigt jeg kan. Det kolde vand bliver koldere og koldere, jo længere jeg kommer ud. Sandet maser sig mod mine ben og forsøger at vælte mig omkuld. Vandet går mig til navn, så jeg bestemmer mig for at svømme de sidste 4 meter. Jeg kan høre hende kalde på hjælp. Panikken griber fat i mig. Måske burde jeg have tilkaldt hjælp. Men det er min søster, som vi snakker om. Hvad vil der ikke ske, hvis jeg løber efter hjælp i stedet for selv at forsøge at redde hende? Desuden er jeg en god svømmer. Jeg er her, Mel, siger jeg og prøver at gribe fat omkring hende. Hun opdager mig ikke, men fortsætter med at sprælle. Mel, det er mig, Des,
fortæller jeg hende i håb om at få hende i ro. Vi er ude på dybt vand. Bølgerne er store. De har magten over os. Jeg når ikke at sige mere, for i næste øjeblik griber hun fat om mit hoved og skubber mig ned mod bunden, mens hun selv forsøger at holde sig oppe. Nu er det min tur til at sprælle vildt. Det her går ikke just efter planen. Pulsen banker i min krop, mit hjerte løber derudad, og angsten har kravlet sig ind over mig. Jeg kæmper for at komme op over vandet for at få luft. Forsøger jeg at råbe, i det jeg får 2 sekunder over vandet. Det begynder at blive svært at trække vejret. Det er næsten umuligt at få luft. Endelig får jeg fat i hendes ene arm. Med de kræfter, jeg har tilbage, lykkes det mig at holde mig op i nogle sekunder. Jeg hiver desperat efter vejret. Ikke nok med, at Melika forsøger at drukne mig, så trækker strømmen os også ud af. Der når kun lige at komme en bølge over os, før den næste tager over. Mel, vi, host, samarbejde, gisper jeg, mens jeg koncentrerer mig om at holde mig op. Som svar bliver jeg trukket ned under vandet igen. En stor bølge snor os rundt og gør mig svimmel. I det jeg får kæmpet mig op over vandet, rammer noget hårdt mig i ansigtet. Prikker hopper frem foran mine øjne. Alt bliver vendt op og ned. Det går for hurtigt, til jeg kan nå at reagere, så sortner det for mig, og jeg mister bevidstheden. Med denne præsentation vil Skjoldholm Forlag gerne invitere jer til at deltage i konkurrencen. Det gør I ved at tilmelde skolen, udfylde bestillingsblanketten, der er vedhæftet denne mail, mail den til Skjoldholm Forlag på skjoldholmforlag@gmail.com. Så modtager I en årlig bekræftelse, og ordren bliver ekspederet. I vil modtage bøgerne inden for 2 uger. Tak for at I brugte tid på at se denne video, der er som en invitation til at deltage i denne konkurrence med mulighed for flotte gevinster til mange skoler. I håber om I tilmelder skolen, så ser Skjoldholm Forlag frem til at høre fra jer.